når vi spiller vores koncert nu her om et øjeblik, lige så snart vi har fået lyd på klaveret, så er det vores koncert nummer 117. Og det er den sidste af dem, og vi kunne ikke ønske os et bedre publikum. God fornøjelse! Så må gerne tage jeres hænder op over hovedet og klare med. Her er en historie om krig og fred, og om kongemagt og om kærlighed. Om at leve til vores forskellighed, det er historien om krig og fred. Her er en historie. Die Vielfalt des Landes ein Schatz. Darauf sind wir sehr stolz und wir wollen gut darauf aufpassen. Deshalb ist es für die Landesregierung selbstverständlich, dass wir Sie dabei unterstützen, Ihre Kultur, Ihre Sprache, Ihre Identität, Ihre dänische Identität zu bewahren.